Jeg håber, at I får noget med for i aften. Som Lone siger, så kommer jeg måske til at fortælle lidt omkring nogle ting, som I vidste, og noget, som I ikke vidste, og holde sindet åben er måske en god ting. Men ellers så er det for mig at se egentlig i hvert fald bare sådan en måde at virkelig kunne fortælle lidt om smertevidenskab, lidt om forståelse af, hvordan smerteopfattelse egentlig er, og hvordan det så faktisk kan hjælpe en til øh, at være bedre med sine smerter. Vi skal snakke lidt om hjernen og nervesystem, som bestemmer, hvor de har. Vi skal snakke lidt om, at smerter er biopsykosocialt betinget. Forstå, hvordan at stress har indvirkning på smerter. Hvordan det at have kroppens hierarki og få noget forklaring om det, kan påvirke dit liv. Hvordan smertevidenskab kan hjælpe i forhold til funktionelle lidelser. Hvordan kropsterapi kan hjælpe i forhold til funktionelle lidelser. Lidt omkring åndedrættet. Og så til sidst lidt spørgsmål. Så der er lidt at give sig i kast med. Vi kommer fra en tankegang om, at smerter var biomekanisk betinget. Det vil sige, at hvis vi satte hånden på kogepladen, jamen stødte foden ind i bordet eller fik et slag på skulderen, jamen så var det en til en det handlede om. Så smerte omfatter altså det hele. Det er følelser og tanker, det er tidligere erfaringer for, hvad vi eventuelt har haft i vores krop. Det er de overbevisninger, vi har om, hvor ondt, hvor skadet, hvor syge, hvor alt muligt vi er jo med til at påvirke. Hvis vi tror, vi er kronisk syge, og det hele er på den måde, så har det jo en dårlig effekt ind i, hvor stor en smerte vi har. Stress er en kæmpe påvirkning, og for nogen siger man jo, at det nærmest er helt årsagen til at have ondt. Så hvad er stress? Jamen stress er jo en naturlig del af den måde, vi er på i verden. Vi skal have den. Vores sympatiske nervesystem, som det hedder, det skal mobilisere sig og være klar til alt det, vi skal. Vores krop er opbygget i 4 hierarkier. Hjerne- og nervesystem, som et så er fysisk, psykisk og kemisk, er det øverste. Det vil sige, at når hjernen og nervesystemet har en fysisk stresser, det vil sige, at den har for meget arbejde, den træner for meget, den sover for lidt. Altså på den måde får den ikke det, den skal bruge fysisk, eller den bliver overforbrugt. Så kalder hjernen, at den har et problem, den er stresset, den vil have mere blodsukker, og så øger du mængden af kortisol i din krop. Så den her følelsesmæssige påvirkning, vi har med fra vores barndom, den kan også være årsagen til stressen. Fordi hvis jeg hele tiden skal sørge for andres behov, og for mig er det lige med, at når de er glade, så kan jeg først slappe af. Så er jeg elskelig nok. Jamen så er jeg måske presset og stresset over at skulle sørge for det. Så på den måde har den psykiske del af det øverste hierarki en enorm påvirkning ind i, at vi får stress. Og det, der er vigtigt ved at sige, at det er et hierarki, det er, at rigtig tit så mærker vi smerterne i det nederste, i muskler, sener, led, eller måske organer. Og rigtig tit kommer folk ind til en behandler eller en læge og siger, jamen jeg har kroniske hovedpine, eller jeg har betændelse i knæene, eller jeg har, og så videre. Og så kigger vi på muskler, sener og led. Men nu siger jeg 95% af tilfældene, 90% af tilfældene, der skal vi op i et højere hierarki. Der er det en påvirkning længere op fra, der gør, at vi har de smerter. Og det er klart, at hvis vi ikke rører os, hvis ikke vi bevæger os, hvis ikke det får lov til at gøre noget, så er der simpelthen ikke cirkulation nok. Der er ikke lymfevæske, blodgennemstrømning osv. nok ud til de forskellige ting. Og det i sig selv kan også give smerter. Så har vi smerter for eksempel i armene, jamen så kan det være, at der simpelthen ikke bliver pumpet blod nok, og lige så snart, at der faktisk bliver bevægelse, faktisk at man begynder at sætte cirkulation i gang, så kan man mindske de smerter på den måde. Så jeg har en måde, jeg tester mine klienter på, når de kommer ind. Det vil sige, at jeg for eksempel tester seneovergangene. Så når de kommer og har, lad os sige, smerter i knæ, højre knæ, jamen så mærker jeg på seneovergangen, og der har de så ondt. Men hvis jeg så også mærker på venstre knæ, og de også har ondt, så er det ikke lokalt i højre knæ, så er det globalt i hele kroppen, så skal vi op i et højere hierarki. Nogle gange, når jeg arbejder med klienter, så er der følelser, der har været holdt tilbage rigtig længe. Mange er gode til måske at holde inde og holde ud. Og det er faktisk at begynde at give sig selv plads. Det er at begynde
behandlingerne får lov til at finde deres grænse. Det er faktisk hertil, jeg går. Jeg skal ikke være med til mere. Hertil skal jeg sige stop, og så videre. Det har en enorm effekt ind i, hvordan de så lever videre i resten af deres liv.